White City Resort. Hotellet passer perfekt til familien, der gerne vil lidt væk og bo på et luksushotel med aktiviteter, der passer til alle. White City ligger i Ausseter, som er en forstad til Alanya, ca. 20 km fra centrum. Ligger fantastisk helt ned til havet. Her finder I blandt andet et godt og veludrustet fitnesscenter, spa, wellness og en masse andre aktiviteter som yoga, aerobic og vandgymnastik med mere. Hotellet har et stort og luftigt poolområde samt pools med vandrutsjebaner. På White City Resort kan I nyde i deres all-inclusive koncept, som indebærer, at I har morgenmad, frokost og middag samt snacks og drikkevarer inkluderet i prisen. Rummene er moderne indrettet og udrustet med de mest anvendelige ting, som f.eks. aircondition, wifi og safety box. White City Resort passer perfekt til familien, som vil nyde en ferie i luksuriøse omgivelser med en masse aktiviteter eller bare ren afslapning lidt ud for Alanya.